Og der er mange muligheder for lovligt at respektere borgerne. Altså, der er ikke ret mange regler, der direkte lægger op til, at man skal behandle borgerne nedværdigende eller nedladende. Der er nogle regler, men de fleste regler bliver ikke formuleret på den måde. Og der kan jeg se, jeg har lige skrevet en artikel om krankeperiode, og der er altså samlet nogle sager, som er ombudsmandens og domstolens praksis igennem de sidste 10-15 år. Der kan man se, at der er altså nogle sager, der går galt, fordi der ikke sidder en eller anden, der tænker på, hvordan oplever borgeren det her. Kunne vi gøre noget andet inden for de retlige rammer, end det vi har gjort, hvis vi nu respekterer borgeren noget mere. Altså man sender folk rundt i sådan et processystem, som minder om både det Kafka har beskrevet, det Heller har beskrevet på 22. Nævnt som et eksempel, at vi havde en sag med en, der gerne ville have dækket udgifterne til dæk og slanger, reparation af dæk og slanger på sit kørestol. Så siger kommunen, og senere hen nævnet og Ankestyrelsen, det går altså hele vejen igennem i klagesystemet, så siger de, dæk og slanger og reparation af det er ikke en handicaprelateret udgift. Dæk og slanger på et kørestol. Så griber vi jo ikke over for det, og siger, at dem må da spise søvn, når I siger sådan noget der, det kan I da ikke mene. Nå, nej, det var rigtigt. Men så siger I, det er ikke en ekstra udgift. Så kommer vi tilbage. Altså i stedet for bare at... Ja, den er jo meget mere powerful, den her. Det kan jeg høre. Så i stedet for at bøje sig og sige, det var kedeligt, at vi gjorde det her, vi undskylder mange gange og så videre, så gør de noget andet, så finder de på noget nyt. Så siger de, at den pågældende har ikke haft udgifter, fordi vedkommende sparer på fodtøjet. Og så siger jeg, nu slutter det, og så siger ombudsmanden selvfølgelig, at han har svært ved at fortolke reglerne på sådan den måde, at man ligefrem bruger den pågældendes handicap imod ham til at pege på en besparelse. Altså i virkeligheden kan man jo sige, at handicappet skylder i virkeligheden et eller andet sted ved klasse 1, fordi at de er jo slet ikke udsat for fristelser og sådan noget. Men det, der forskrækker en, det er jo ikke, at en eller anden sygeplejerske eller ergoterapeut, eller sådan noget, uden kommunen har fundet på det her. Men når det kommer op i en nævn og Ankestyrelsen, så sidder de altså på møder og stadfæster det. Og når så ombudsmanden spørger og peger på de ting, som man der kan se er idiotiske, så svarer de altså igen og fastholder og forsvarer. Det er jo altså en mangel, som der er mange eksempler på. Nu er der ikke så meget skrænkepøreri, som aviserne skriver om, men det er altså stadigvæk muligt at finde sådan nogle sager. Så vil jeg gå ned, og der er en lang række måder, man sikrer retssikkerheden på igennem juridiske regler, så jeg vil ikke gå alt sammen igennem her. Jeg vil pege på nogen, som det kunne være værd at hæfte sig ved, også i den sammenhæng, som vi her taler om. Vi har det grundlæggende princip, der hedder legalitetsprincippet, altså princippet om, at man må ikke træffe afgørelse, hvis ikke man har hjemmel til det som offentlig myndighed, men man må heller ikke træffe afgørelse i strid med loven. Altså man må ikke begynde at overtræde loven, fordi den kommunale økonomi har det bedre på den måde. Jeg synes, det var Simon, der antydede, at han havde ikke set nogen afgørelser, hvor man skrev til hinanden, at nu har du fået halv førtidspension, fordi I har ikke penge nok. Man kan huske, at den kommune, der dengang boede i Knavbo Kommune, de besluttede for, fordi de var i økonomisk vanskeligheder, at spare på begravelseshjælpen et år. Jeg ved ikke, om de sad og tænkte sig, at de døde skulle lægge rundt om. Men de havde altså fundet ud af, at et eller andet sted skulle man spare, så var begravelseshjælpen på sygesikringsloven. Det var så et sted, de valgte. Det kan man selvfølgelig ikke, men det gjorde de altså. Så skriver de selvfølgelig ikke til stede, det var klart. Så er der spørgsmål om menneskerettighed. Menneskerettighed er sådan et lidt nyt begreb, der er kommet ind så rigtig jura i dansk ret. Menneskerettighed kommer til os udefra, hvor der står, at menneskerettighedskonventionen gælder her i Danmark. Så det er altså ikke noget med, at det kan man sådan tale om, når der er tidlige lejligheder. Det er en del af gældende ret. Og i menneskerettighedskonventionen står der beskyttede regler om og beskytter og giver nogle rettigheder af fundamental karakter til borgerne i hele det område, konventionen dækker. Det, der er det specielle ved konventionen, det er, at det her en domstol, der bor i Strasbourg, og til den kan alle, der bor i konventionens retsområde, klage, når de har klaget gennem deres almindelige nationale klagesystem.
Og det er cirka 900 millioner mennesker, der er dækket. Og det er klart, at når 900 millioner mennesker har mulighed for at klage, så er der rigtig mange sager, der ender dernede. De har, så vidt jeg ved, omkring 120.000 sager liggende i starten. Så det holder ikke op med, når man får sager dernede fra. Mange af dem handler om tortur og langstrakte sagsbehandlinger ved domstolen og sådan noget. Men flere og flere sager handler om ting, der minder om det, som vi taler om her i dag. Og der vil jeg nævne en sag, som blev afgjort Menneskerettighedsdomstolen først på året i år. Det var en sag mellem en dame og Polen, Moscow versus Poland. Og damen, hun var enlig forsørger og syg, eller havde en eller anden form for skavank, som gjorde, hun ikke kunne arbejde. Så tildelte man hende førtidspension. De polske myndigheder gav hende førtidspension, men efter noget tid fandt man ud af, at det skulle hun ikke have haft. Det var i strid med loven. Og så stoppede man den. Lige på stedet. Og i 3 år, der havde hun så ikke nogen forsørgelse. Hun havde altså nogle ene forsørger, hun havde altså også nogle børn, hun skulle forsørge. Og det her klagede hun over, og de polske myndigheder gav hende ikke medhold i noget som helst. Den europæiske menneskerettighedsdomstol sagde, selvom det er i strid med loven at give hende en forsørgelse, så kan man ikke stoppe den uden videre. Altså man er nødt til at respektere hendes berettigede forventning. Det er jo ikke hende, der har gjort en fejl. Det er altså myndighederne, der på en eller anden måde har gjort en fejl. Og det, at man først efter 3 år giver hende en forsørgelsesydelse, og i øvrigt en ydelse, der var en fjerdedel af det, hun havde fået oprindeligt, det er i strid med menneskerettigheder. Det er faktisk lidt uklart, hvad det er for en menneskeret, der er i strid med, men jeg tror, at man skal forstå dommen sådan, så det er i strid med tillægsprotokollen til konventionen, der har en regel om ejendomsretten. Det er ejendomsret, der er udviklet. Den berettigede forventning af ejendomsret, hun har. Og den kan man godt tage fra hende, men kun hvis man finder en rimelig balance imellem offentlige og private hensyn. Og det har man ikke gjort her. Der er ikke en rimelig, ikke en fair balance imellem det ene hensyn, nemlig selvfølgelig skal lovgivningen overholdes, så folk skal ikke have noget, de ikke har ret til. Men på den anden side, så skal man jo heller ikke være alt for brutalt. Det er jo en interessant dom, fordi sådan tror jeg faktisk ikke, danske domstole vil gøre. Men det har Menneskerettighedsdomstolen nu sagt, og sagen er jo offentliggjort, og det er jo nemt at følge med i Menneskerettighedsdomstolens praksis, fordi de har en god hjemmeside. Problemet er bare at læse alle dommene, fordi der kommer ca. 1200 dommer om året, og de er altid på 30 sider, og enten på fransk eller engelsk. Men hvis man altså har tid til det, så kan man altså godt det at se, at det vi kalder retfærdighed, eller hvad man vil kalde det bliver faktisk udviklet på en mere konkret måde, end det man hidtil har set, og måske forbundet med menneskerettigheder. Så har man et af de principper, som også er forholdsvis nyudviklet herhjemme, det er proportionalitetsprincippet. Og det er domstolene, der navnlig har brugt det, og ombudsmanden gør det også i en vis udstrækning, men domstolene, de bruger proportionalitetsprincippet, som vel først rigtig fandt fodfæste i dansk ret omkring slutningen af 1980'erne. Men der er flere sager fra området her, der er blevet forelagt for domstolene, og så går de ind og vurderer, om det forhold, at man stopper sygedagpenge eller man stopper arbejdsløshedsdagpenge, fordi folk ikke har været til et opfølgningsmøde, om det er proportionelt. Og der er flere domme, der siger, at det er rigtig nok forkert, at den pågældende ikke møder op til et aftalt møde. Men der var en forklaring på det. Det ene tilfælde, der havde vedkommende til fejl af datoen. I det andet tilfælde, så synes vedkommende ikke, der var nogen grund til at møde op, fordi han var først blevet kurstet ud til en arbejdsgiver for at tale om job, og så var arbejdsgiveren slet ikke hjemme. Og så sagde han, så er der jo ikke nogen grund til at gå op på kommunen, eller arbejdsformidlingen, og som var dengang, og snakke om en jobplan, fordi der er jo ikke rigtig sket noget. Og så melder han afbud til noget, og så stopper man dagpenge. Og det siger domstolen i begge sager.